Jeg har været ude at købe julegaver for 1.000 kroner, og jeg har inviteret de her to personer. Det er gået på i dag, det er, de her 10 forskellige gaver skal deles ud på de her to gutter. Og måden vi gør det på, det er en ganske almindelig pakkeleje. Men i stedet for at sidde og slå med terninger, fordi det er røvsygt, så skal vi svare på fodboldquiz spørgsmål. Vi starter ud med, at jeg stiller JK et spørgsmål først, så er det spørgsmål. Så klarer rigtigt, så må du vælge en pakke herinde fra. Når alle 10 pakker er delt ud, så er det sådan en stjælerunde. Så spørger jeg for eksempel dig, du svarer rigtigt, så må du stjæle en pakke fra Mads. Bare du skud til Mads for ikke at dukke op i noget som helst juleudstyr. Ja, er... Jeg måtte låne mig. Nej, ja, skud til Mads. Enig. Skud til, ja, skud til mig. Skud til mig. Jeg er failmønster.dk. Ja, det klipper det. Så vi må beholde gaven efter det. Ja. Hvis jeg vinder, så giver jeg det til en hjemløs. Ej, klipper du lige ud. JK, er der første spørgsmål til dig. Hvem spillede åbningskampen ved EM i 1988? Er det standarden for spørgsmålet? Nej, jeg tager bare nogle random. Er der muligheder? Nej. Okay. Hvad er det? Det er fint, nærmere spørgsmål. Spanien, Frankrig. Du fik ikke nogen rigtigt. Okay, vi giver, jeg finder nogle lidt nærmere spørgsmål. Kom, den der med? Ja. Fedt. Så er det min tur. Goddammit. FIFA.dk. Ja, hvad så? Det næste spørgsmål, det er. Deltog Danmark i EM-slutrunden i 1988? Hvad er det med dig i 1988? 50-50. Det gjorde de jo ikke. Det gjorde de ikke. Nej, det gjorde de. Det gjorde vi faktisk. Hvorfor gjorde vi det? Jeg skal lige bede om dit danske statsborgerpas. Men det forstår jeg ikke. Hvorfor gjorde de? Shut the fuck up. You're a stupid cunt. Suck my dick. JK, det næste spørgsmål er til dig. Deltog Danmark i EM-slutrunden i 1984? Ja, det gjorde jeg rent faktisk. Let's go, JK. Du må vælge en gave. Yeah. Jeg tager den, der frister allermest. Jeg tager den mindst. Cross, hvorfor? Ej, jeg tager den her. Den er faktisk... endnu mindre. Damn! Okay, det er din tur nu, Matt. Ja. Danmark røg ud i åndedagsfinalen ved VM i 2002. Hvem tabte vi til? Uruguay, var det du prøvede at sige? Nej. Jamen, han sagde så jeg siger Uruguay. Og det er forkert, det var? Ja! Yeah. England! Goddammit, var det England? What? Ja. Så står vi tabte 3-0. JH. Det må jeg. Du får en her. Hvem nikkede Zinedine Zidane en skalle i brystkassen? Prøv lige på at pause vores. Hvad? Det Zidane, han stangede sit hoved ind i en spiller i VM-finalen 2006. Hvem var det? Hvad for en gave skal jeg tage med? Ej, det er ikke noget, som jeg nu. Ja. Jeg siger, det er Marco Materazzi. Det er fuldstændig korrekt. Let's go, baby! Du må tage en gave. Vi tager en stor. Hvorfor kender man os sådan noget? Det forstår jeg ikke. Fordi jeg så kampen. Nogen af os var født dengang. Jo. Ja, 2006. Okay. Ja. Jeg er jo gammel forberedt i døde. Matt, du får den næste her. Yay! Og jeg burde faktisk kunne, fordi du er jo stor FCK-fan. Så hvilke to klubber dannede fundamentet for FCK? Det gjorde KB og... Det er en klub, der hedder noget med et årstal, som jeg giver dig. Ja, så spørgsmålet er, kan jeg årstal det? Det hedder B... 1994. Nej, et år fra! Er det ikke 93? Er det ikke B93? 1903. Nå, så er det. Jeg havde Men Matt, du fik en rigtig, så du må tage en gave, for jeg har lidt ondt. Yay! Jeg vil gerne have den største. Det sagde hun også i går, ikke? Jeg håber, det er Lego. Ja, det fik jeg aldrig som barn. Okay. Det var fordi, du var bange, hvor du spiste. Jeg spiste engang Lego på morgen. Okay. Bare her. Jeg spiste sand. For klamt. What the fuck, man? JK. Det er mig. Hvilken farve har strømperne i Italiens spillerdragt? Blå. Det er korrekt! Nej! Det er jo sådan et lortespørgsmål. Det er jo et lortespørgsmål. Hvad mener du? Det er et lortespørgsmål. Vi tager nummer 1. Vi tager nummer 1, JK. Because I'm number 1. Okay. I'm number 1. JK, du har taget du har taget gave nummer 1, og gave nummer 1 er en speciel gave. Som I hørte, så ringede alarmen, og det betyder, at du må faktisk åbne den op med det samme. Resten af videoen vil jeg gerne have, at du sidder med. Den der på! Hey! Let's go, JK! True, fair. Jeg så meget Link i Town, og hun var low-key banger. True. Så, ja. Det kan noget. Okay. Det kan noget. Det kan godt være, at Opinion burde begynde at køre væk fra den her video. Er det? Ja. Er det fint nok? Ja. Det ser godt ud. Ja. Yeah. Okay, Matt, du får en her. Hvilken klub spillede Joe Cole for, inden han skiftede til Chelsea? Vent, prøv lige at vente. Joe Cole? Ja. Inden han skiftede til Chelsea? Ja. Han har jo spillet United. Okay. Tænker du på Andy Cole? Vi siger, han spillede jo i Liverpool. Ikke inden han kom til Chelsea. Men det er forkert! Ja. Det var West Ham. Jeg har allerede næste spørgsmål klar til dig, JK. Og det er,
Hvilken spiller har spillet flest kampe for det italienske landshold? Buffon. Det er forkert. Det er Cannavaro. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hvornår er det, hvad er det rigtige svar? Og det kan faktisk godt være, at den har noget flere efter den her. Hvis Buffon er det rigtige svar ifølge Google, så får du. Ja, det er Buffon. Well, JK, tillykke. Du må vælge en gave. Vi tager nummer 6. Nice, JK. Okay. Ja. Fint, Matt. Det er klart. Ja. Hvem har scoret flest mål for Cameroon gennem tiderne? Er det Samuel Eto'o? Så er der mulighed. Roger Miller eller Sean McCoon? Jeg har det hørt om før, men... Jamen, det kedelige svar vil være Eto'o her. Vælger det. Det vil være det kedelige. Det vil også være det sikre. Jeg siger Eto'o. Du siger Eto'o? Det er korrekt. Yes! Let's go. Du må vælge en gave. JK. Ja. Hvilken klub spiller sine kampe på hjemmebanen The Den? Okay, jeg siger... på Ultran. For ej, det vil du høre det sygt. Det tænkte jeg også. What? Okay, det er faktisk det. Du hører endnu mere sygt. Jeg spurgte ikke. Det er Millwall. Matt. Ja, klar. Hvor mange mål scorede Flemming Poulsen ved EM i 1992? Du ved godt, hvad Flemming Poulsen har scoret, eller mig? Ja, hvor mange mål? Selvfølgelig. Okay. Jeg var der. Okay. I hvem hvad? 92? EM i 92. Hvor mange mål scorede Flemming Poulsen? Nå, den har jeg jo set. På film. Ja, så hvor mange mål scorede han? Han scorede 1. Det er forkert, han scorede 0. Vi kan fortsætte lidt i samme stil, JK. Hvor mange mål scorede Brian Laudrup ved EM-slutrunden i 1992? Også 92? Ja. Gruppespil, scorede ikke mod Frankrig. Jeg siger også 0. Det er korrekt. Det var også bare det nemmeste spørgsmål at få efter mit. Nej, for jeg kan Det er det. Hvor blev EM i år 2000 afviklet? Jeg siger England. Det er forkert. Ja, det er forkert. Nå, kan du det med så? Nej, kan ikke. Kan du det så? Ja, yeah. Okay, hvad? Så svar. Du må få en gave til Danmark. Tyskland. Det er forkert, det var i både Belgien og Holland. Okay, Mads. Hvem blev dansk topscorer ved EM-slutrunden i 2004? Jon Dahl Thomasen. Det er korrekt. Oh my god. JK, hvilken fransk spiller har siden 1995 spillet for PSG, Arsenal, Real Madrid, PSG igen, Liverpool, Manchester City, Fenerbahce, Bolton og Chelsea? Nicolas Anelka. Det er korrekt. Du må tage den sidste gave. Vi tager nummer 3. Okay, så det er faktisk close indtil videre, så jeg virkelig gør alt jeg kan for at hjælpe Matt her, men det er fint, ikke? Nej. Så nu går vi ind til den runde, hvor hver gang drengene svarer rigtigt på spørgsmål, så må vedkommende stjæle en gave fra den anden. Og det skal lige hurtigt siges, jeg ved ind i hovedet, hvor mange spørgsmål vi tager. Så det vil sige, det er helt tilfældigt. Ja, det er helt tilfældigt. Okay, Matt. Ja. Hvem blev engelsk topscorer ved EM-slutrunden i 2004? Engelsk topscorer. Mm-hmm. Jeg har lyst til at sige, om det var sådan en Wayne Rooney's slutrunde gennembrud. Vi siger... det er måske også... Nej, det er ikke for tidligt. Vi siger... Michael Owen. Michael Owen? Det havde jeg også. Det er fuldstændig forkert. Det var faktisk Wayne Rooney. Jeg havde også selv sagt, at jeg havde vundet dem. Ja, fair. JK, så skal jeg spørge dig, hvem blev hollandsk topscorer ved EM-slutrunden i 2004? Den er nem. Van Nistelrooy. Det er korrekt. Du må stjæle en gave. Sø! Damn, I got a big one. JK likes it big. Men det er jo... Hvad med det hår? Præcis. Ved du hvad, Mads? Du kan få den her så. Hvem scorede det første mål ved EM-finalen i 2008? Ja, det er jo... 2008? Altså... Hvem var overhovedet i finalen? Det skal du ikke sige, Mads. Nej, det skal du ikke gøre. Nej, men jeg... Altså, første slutrunde, jeg er rigtig så, det var VM 2010. Så det er jo totalt unfair, alle de her spørgsmål, jeg har fået. Nej, det er det. Det er jo totalt almindelig born knowledge. 2008, jamen det har været... Fernando Torres. Det er korrekt! Hvorfor tænk, hvordan gælder han det? Let's go, Matt, du må tage en gave for JK. Ja, tak. Det bliver bare, den gør du bedst, han kommer tilbage. Okay. Hvad med, hvorfor sætte du først imod? Fordi jeg troede, at det kunne snyde ham. Han vidste jo ikke engang sikkert ikke. Nej, det er jo ikke. Nå, nemlig nok til hvad? Spanien mod... Italien. Tyskland. Ja. JK? Det var jeg. Hvor langt nåede Danmark ved EM-slutrunden i 2004? Det ved jeg. Klart. Det er korrekt! Du må tage nummer 7 tilbage.
Vi tager nummer 4. Okay. Mads, hvem vandt EM i 2004? Vi fortsætter i 2004 temaet. EM? Ja, hvem vandt EM i 2004? Det gjorde Frankrig. Oh my. No. Mads, kan du ikke bare sådan, jeg synes du skal give en gave til jer. Oh no. Mads, det er en af de største underdog stories of all time. Det er også forkert. Det er Grækenland. Og så kan vi spørge dig, JK, fordi nu får du en match, og får du et andet spørgsmål. Hvor blev EM i 2004 afholdt? Jeg tror jo faktisk, jeg sagde Grækenland tidligere. Ja. Men det var Portugal. Det er korrekt! Ja. Jeg kom til at bytte rundt nemlig. Hvad for en gave vil du have? Toren. Nej, den der vil ikke gider have. Den her? Ja. Mads, hvor mange gange har Juventus vundet Champions League? 0. Forkert. Kan du, JK? 2. Det er faktisk korrekt. Du får så ikke... Nej. Jeg tager ikke noget. Okay, Jackie. Hvor mange gange har Nottingham Forest vundet Champions League? Også 2. Det er korrekt! Du tager... Hvad er det? Jeg kan mange spørgsmål igen, ikke også? Mads, hvilken engelsk klub spiller sin hjemmebanekampe på The Hawthorns? Og det kan du godt. Ved du det? Ja, selvfølgelig ved jeg det. Bolton. Det er West Bromwich Albion. Vent lige, vi optog de her videoer for en uge siden, men der er alligevel kun kommet 2 videoer op, selvom vi er 3 YouTubere. Lad os prøve at gå det igennem. Så JK havde vitterligt den nemmeste video nogensinde, som ikke krævede noget redigering overhovedet. Men to be fair, det er han jo også vant til normalt. Sorry, jeg fik noget galt i halsen. Derfor så er han fritaget, og det giver fint nok mening. Men til gengæld... Mads. Du troede virkelig, du kunne slippe, men jeg starter en her fra i dag, og det er hashtag, hvor er videoen, Mads. Vi giver ikke op så let, Mads. Vi vil gerne se den video fra den dag. Jeg ved tilfældigvis, du har optaget en fra den dag, så lad os se den. Du troede, du kunne slippe, Mads. Hov, hvad er det, der lugter af? Hvad er det, mon hjemme bag? Nej, det er den søde duft, den nederlag. Gudernes ubehag bliver den smalleste sag, og med det tydeligste slag. Okay, to be fair, jokes aside, der kan godt være, at Mads video måske allerede kommer op i morgen, men jeg havde bare lige mulighed for at lave den her joke, så jeg kunne ikke lade være. Anyway, get fucked, Matt. Haha, let's go. Kom nu, tilbage til videoen. JK, hvem vandt den første VM-slutrunde nogensinde? Uruguay. Det er korrekt! Jeg har ikke lyst til at tage den. Jesus Christ. Jeg synes bare, at den her video viser jer, hvordan I er som mennesker. Jeg har det også dårligt. Men du får en lidt nem en her. Hvem vandt Champions League-finalen i 2007? Den er 2-1. Men det var et mærkeligt år. Den er 2-1. 2007 er sådan et ulige nummer. Ja. Sådan, der er ingen, der husker. Man husker 8, 6... altså. Hvad? Det var... 2007, det var Barca. Det var AC Milan. Det var rematch fra 2005, AC Milan Liverpool. JK? Hvorfor skal jeg svare? Hvis jeg svarer forkert, så får man den gave. Okay, det kan vi godt sige. Okay. Hvem har spillet flest kampe for Elfenbenskysten? De er det er også en dårlig regel, jeg kom med. De er Sokora eller Aruna Kone? Hvem var det første, du sagde? De der Drogba. De der Sokora. Sokora eller Aruna Kone? Jeg siger stadig Drogba. Det er fuldstændig korrekt! Nå, for fuck's sake. Just kidding! Det var de der Sokora, du skulle give en gave. Hey! Men du så får et spørgsmål sammen. Hvilken sydengelsk klub er kendt som The Seagulls? The Seagulls? Ja. Seagulls, det er... Er det en må? Jamen, så er det Bryson. Det er korrekt! Du har lige nu lavet Photoshop-billedet frem. Altså, ja, okay. Hvad vil du have? Nej, ved du hvad? Du må gerne bare give mig den, du føler på ikke det her. Damn! JK, nævn de 2 engelske klubber, som Bjarne Goldbæk spillede for fra 1998 til 2003. Han spillede i West Ham og Chelsea. Det var Chelsea og Fulham. Mads, hvilket landshold hedder internationalt Côte d'Ivoire? Det er Elfenbenskysten. Det er korrekt! Okay, jeg skulle ikke have lavet Jerry Lewis. Det er godt. Bare giv mig endnu en gave. Nej, jeg vil faktisk gerne have den her. JK, hvilken dansker har deltaget ved flest EM-slutrunder? Jeg siger... Den ligger mellem, jeg tror jeg har 3 navne. Okay, kom med. Ja. Brian Laudrup, Peter Schmeichel og Lars Olsen. Men jeg siger Lars Olsen. Du havde ellers op at vende. Det var faktisk Peter Schmeichel. Han var også en oplagt. Mads, du får et meget simpelt spørgsmål. Jamen selvfølgelig gør han det. Selvfølgelig gør han det. Var Danmark med ved EM-slutrunden i 1964? Jamen, det er jo et lortet spørgsmål. Men det var også bare 50-50. Ja, præcis. Det er jo ikke knowledge. Nej. Det var det første EM, vi var med i. Jo.
Det er faktisk, wow, dobbelt op, ja. Det var faktisk korrekt. Du må tage en gave fra JK. Tak. JK, giv mig den store røde. Jeg vil gerne have den store røde. Okay. Tak, JK. JK. Ja. Hvilken klub spiller sine hjemmebanekampe på The Molyneux? Det har jeg hørt før. Det gør Wolves. Det er korrekt. Du må tage en gave fra Mats. Yes! Og med det, så er vi færdige. Mine damer og herrer. Startede med. Hvad? Startede med? Nej, det er fordi, det var antallet spørgsmål, nogen skulle have korrekt. Før vi sluttede. Ah. Ja, præcis. Så ja! Yay! Let's go! JK har altså i alt mange gaver. Og jeg har tre. Ej, det er faktisk decent. Altså, det er okay. Ja, det er 3 mod 6. Jeg synes, det er faktisk decent. Jeg synes, det er okay. Så nu er vi kommet til det sjove, selvfølgelig. Det er, at vi skal til at åbne gaverne. Mats, du må starte med at åbne en af dine. Jeg vil åbne den her. Det er vi begge er så nysgerrige. Ja, jeg er enig. Jeg er meget nysgerrig. Tak, Blake. Please see, nice. Det tror jeg, det er. Jeg tror, den er virkelig fed. Mats, du har vundet et gavekort til Adidas på 150 kroner. Okay. Ud til Make Up FIFA. Tak, Mats. Jackie, du må åbne en af dine nu. Okay. Det er den her, og hvis man kan dele den her, så deler vi den. Okay. Dele. Hvorfor? Hvad? Fordi man, så gerne begge to have den. Man kan godt dele den. Kan man det? Ja. Så deler vi den. Okay, jeg pikker lige. Jeg er spændt på sådan en... Åh, helt sikkert! Sweet! Hey! Ja, det er det. Jackie, så må åbne endnu en af dine gaver. Jeg tager den her, den er fucking nice. Det er intet andet. Jeg tror, det er en iPhone. JK, du har åbnet en straf. Oh my god. Ja, fordi håret var ikke med. Så to af mine gaver har det. Let's go, JK, man. Kom nu. Hvad skal jeg gøre? Hvad er den slags chili-pillum? Nej, straffen er faktisk bare, at han skal have et smæk i røven. What? Det er mega sus, du har givet det igen. Det er virkelig sus. Ja. Og du gjorde det så nok efter, du havde givet mig på ryggen på. Ja, præcis. Det er faktisk, altså, det er sådan, det er lidt mit kink. Er I klar? Psych! Åh, kæft. Hvad har du gjort? Okay, det nu. Oh, damn, that juicy ass. Sweet! Let's go. Mats, yeah. Du åbner en af dine gaver også. En papkasse? Ja, du åbner en papkasse. Let's go! Jeg vil faktisk sige, det er fordi, Mats, nu du var åbnet, mens jeg fortæller det her. Nu tror der er måske en ny nedlukning. Du har fået Corona Survival Kit. Hey! Det er Mats, du har fået, jeg tænkte... Hvad? Det er fordi, der er en, hvad hedder det, sådan noget til at tørre røv i, håndsprit, og så tænker jeg altså, at du kan lave få en ny hobby, mens du er hjemme i lockdown. Så du kan sidde og lave modellerboks. Yay! Let's go! Det gør jeg også for mig. Ses på Mads second channel. Hey! Let's go! Og så har jeg fået håndsprit. Hey, jeg skal bruge noget. Den er børnesikret. Vi er fucked. Okay, JK. Det er vi helt tid til, at du kan runde to af dine. Jeg tænker, vi tager den her. Det er vi så rigtig meget frem til. Det er den helt store gave. No. Du har fået, JK. Så ved bare, det er den værste gave. Det er sådan... Du har nemlig fået... Det billede er jo pænt, det ser. Okay, det billede af Mason Mount. Og som samtidig er et gavekort til Unisport på 750 kroner. Wow. Hvilket vil sige, at du kan få din helt egen fodboldtrøje. Med Mason Mount? Med Mason Mount. Det kan faktisk være hvad som helst. What? Så, hey, shout out. Du svarede på farven. Okay. Så ja, den der gave, jeg kastede mig med, det var... Det var faktisk den, I på et tidspunkt sagde, jeg tror, den her gave er tom, og jeg var sådan... Let's go, hey, let's go, man! 750 kroner til Unisport, du har fået en valgfag fodboldtrøje. Let's go. Yeah. Det er fucking JK, der får den. Han bare mangler ikke penge i den verden her. Det pisser mig meget i dag. Yeah. Anyways, JK, åbn endnu en af dine gaver. Vi tager nummer dos. Okay. Det der, det er også en banger-gave, kan jeg se. Er det det? Rimelig banger-gave. JK, du har fået... Klaus, du begynder at blive sus. Oh my god. Oh. Oh my. Hvordan har du også fået alt egentlig? Ja, det er min julegave til min mor. Så jeg tror, hun har fået AirPods'ne i stedet for. This is great banter. Nå. Med JK! Velkommen, yeah! JK! Hvis du nu er lidt, så du kan tage den på, inden jeg skal give dig smæk. Det vil du ikke. Anyway, det er faktisk vildt, at du ender op. Nej, ja. Ja. Det er det, der gør det sus. Okay, nu kan vi lige drikke mig fuld inden, og... Oi, true. Nå, Mats, tid til at åbne din allersidste gave. Mats, du har netop åbnet... Øj, også en straf! Nej! Det er også snakket om, at du kunne finde på en straf, så... Ja, jeg skal faktisk ikke give jer til begge to. Du har sikret, at du smager begge to i hånden. Lad mig gætte, vi skal begge to det her på os. Inshallah. Vi kan ikke få det der af. Ja, jeg er klar. Det er tid nu, Matt. Bend over. Okay. Hey, jo, Matt. Er klar? Okay, Matt.
Hvorfor glæder han sig så meget? Jeg ved det ikke, men han er bare sådan, slap mig daddy. Og det var så noget til Kravlers Klips kanal. Men er du klar? Nej. Er du klar? Nej. Okay, det gør ikke sådan. Okay, du skal slå hård. Skal man det? Så kom igen, Hvad? Okay. Gør igen. Jeg kan godt lide det. Det er fordi, jeg er bare bange for at slå for hårdt. Nej, så hårdt du kan. Okay, fint. Så kom. Jeg har fået en straf. Okay. Det er jo tydeligvis ikke en straf, hvis du kan lide det. Jeg var ikke sød ved det. Er du klar, mand? Klar? Ja. Okay. Ja. Det kan lide. En til? Hvad? Nej. Nå. JK, du har 2 gaver tilbage, de skal alle åbnes. JK, my man. Har fået. Hey, julestræffe! Det var helt meget sygt. Ja, så det kan vi faktisk bruge til vores mukbang. Som I kan se på Jason af. Det er faktisk true. Det fører vi i mukbang-pullen. Hvad nævnte du med i? Ja, det er bange. Er der mere i? Jeg så på dig bange. Åh, hot jam! Det ved mig da! Let's go! Det er sådan, okay, en masse gave. Oh, nice, okay. JK, du har officielt en gave tilbage. JK, må jeg åbne, men du får tingene. Nej. Okay, fint! Du får den! Er det godt? Hey! Er der mere? Vi er ikke færdige. Er der 2? Hey! Anyway, skud til de her 2 her. Link nede i beskrivelsen. Jeg ved ikke, om vi laver en video på min kanal nu, han stadig vil fraud. Vi laver i hvert fald på JK's kanal, der er en syg video. Vi laver en video på min. Anyway, tak fordi I så med alle sammen. Smid like på videoen, hvis I nød den. Og så er der gerne at sige, at JK's kanal.